Pænt goddag alle sammen. Vi håber, I er med derude. Og vi vil gerne byde hjertelig velkommen til den officielle lodtrækning, puljelodtrækning til Bækbroen FC Eurocup 2016. Jeg har ved min side Malte Bruni. Jeg selv hedder Luca Kjelfær, og vi vil sørge for, at lodtrækningen kommer til at gå retfærdigt til. Der går rygter om, der har været lidt FIFA-tilstande i FC Euro de sidste år. Men nu er vi kommet af med Tommy Platini Kallesen, og håber på, at det hele det forløber, som det skal. Reglerne i forhold til lodtrækning, de er egentlig ganske simple. Der er 4 puljer, og i de 4 puljer skal der være 4 hold i hver. Det vil sige 16 hold i alt. Vi gør, at lodtrækningen kommer til at foregå på den måde, at vi trækker alle etterne i hver pulje, herefter alle toerne, og så fremdeles. Det giver en lidt større spænding i forhold til at få jer til at blive hængende derude. Og vi sørger selvfølgelig for at notere undervejs. Og efter udsendelsen her, jamen, der vil der blive udsendt et kampprogram. Komplet kampprogram. Yes. Vil du starte? Ja, det vil jeg. Og lige inden vi går i gang, så bare lige for at holdlederen kan ruste det sidste op i holdene og få de sidste træningspas herinde på lørdag. Så jeg lige vise en af præmien, der står på spil. En lækker paraply. Er allerede testet den faktisk. Er meget tæt. Og den virker? Den virker 100%. Så med og det var regnvejr, du testede? Ja, det var regnvejr. Det var ikke, altså... Men nu skal du ikke sidde på lidt fejl, vil du? Nej. Nå, godt. Vi går i gang med dagens lodtrækning. Til årets Bækbroen Cup. Og den første i pulje 1, det er simpelthen Burs benskinner. Burs benskinner. Det er vigtigt, hvordan trykket bliver lagt. Der er et lille ordspil. Okay. Og om det er det eneste spil, vi får at se fra det hold, det må lørdagen jo vise. Det er vel, er det ikke nogen, som betegner sig måske selv lidt som forhåndsfavoritter? Det synes jeg, der har været sådan lidt rygte om her på studiet. Et hold, der jo består af Peter Pudsig, Eriksen, Kasper Bav, den såkaldte Niels-liste, hvis man skal bruge deres egne kælenavne. Så er der jo en Frederik ikke længere single Løvsted. En mand, der faktisk fik lov til at hæve pokalen sidste år, ja. Var med på det vindende hold. Så der er også noget, der forpligter der. Det er rigtigt. De sidste 3, de er også et fuldt hold. Jeg ved ikke, om det er på baggrund af formen, eller hvad ellen man skal gøre, at de skal have et fuldt hold med 2 udskifter. Men de sidste 3 i hvert fald, det er NC, Morten over midten, Bur. Man kunne jo diskutere, om han burde hedde Morten over Bur, hvor han sejler rimelig meget deroppe foran. Måske er der stadig blive sikkert. Det er jo sådan der. Og til sidst holdlederen Nikolaj Høgh Andersen. Så spændende bud. Det bliver spændende. De sammenligner sig selv med Barcelona. Og vi får jo så se på lørdag, om det er noget, de kan leve op til. Ja. Men i hvert fald første hold i første pulje, og videre til første hold i anden pulje. Der har vi Delacour. Ja, Delacour. Et hold bestående af 5 stærke mænd, må man sige, nede fra firmaet dernede. Blandt andet indeholdende den såkaldte Hvide Cafu, som han går under navnet her i Aarhus. Også der er holdleder, Anders Bosbo. Spændende at se en gammel, juremand, om hans erfaring kan spille ind, som kan gøre, at Delacour blandt andet måske også kan slå Bækbroen, som måske er en af de, som ligger højt over blandt de her advokatfirmaer, når det gælder fodboldens verden. Men se altså på dagsformen, om de simpelthen kan tage den her pokal på en alle. Ja, for det er jo netop noget af det, den her turnering den byder på. Ikke kun kampe indbyrdes mellem de studerende, men altså også mellem advokathusene imellem. Og det er jo i hvert fald spændende at se, om nogle af dem møder hinanden, ikke mindst i puljerne, men måske også i det videre forløb. Men i hvert fald Delacour som andet hold, som første hold i anden pulje. Yes. Ja. Første hold i pulje 3 bliver et af gengangerne fra sidste år. Team Jersey Shore. Team Jersey Shore, og de er jo velkendte for deres røde-hvide trøjer. Og herudover så er der jo tale om, som Malte nævner, et hold, der er rutineret i den her turnering, og det er måske noget af det,
de kan spille på. De var, så vidt vi husker, i finalen sidste år, så de ved, hvad der skal til for at gå i hvert fald det meste af vejen. Og så kan det i hvert fald være, at de har blod på tanden til lige at holde koncentrationen fuldt ud. Ja, det kan man nok sige, at de formentlig har i forhold til det finalelederlag, de nok blev sidste år. Man kan håbe på det i hvert fald. Ja. Jo, lad os gå videre, Luca. Du tog den sidste til, eller hvad skal man sige, sidste hold, og som det første i pulje 4 i denne runde. Og der har vi, der står ikke andet end en AA her. Lige få lov til at se den her. Og om det står for anonyme alkoholikere eller alsidige apartheid udøvende folk, det er ikke rigtigt til at vide. Der er en vis mystik omkring det her hold, og holdlederen er egentlig også ukendt for os. Det er ikke blevet anført sendt fra en anonym mail. Men det er vel egentlig bare, der er jo bare kommet en såkaldt registrering, og så et lille postbrev med lidt penge i, og så videre, så vi må jo håbe på, at vi har jo ingen anelse om, hvad holdet består af, og styrkemæssigt. Slet ikke. Men man må formode med en anonym tilmelding, at man kommer med et eller andet. Ja, det er jo det samme som, at du tager ud 2 mand til en fremmed by og siger, at vi gider ikke bruge nogle penge i aften, så man tager bare og vinder alle drinks foran bordfodboldbordet i stedet for det. Det er det. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad de har at byde på. Hvor blev du af det? Jeg har den her. Den lå nede. Gik tilbage igen. Vi skal have styr på logistikken. Og det var altså at det var hold nummer 2 i pulje 1 AA. Ja. Nej, det var hold nummer 1 i pulje 4 AA. Nu går vi i gang med at trække hold nummer 2 i pulje 1. Og det er altså den pulje, hvor der allerede er Burs ben skinner i forvejen. Og hold nummer 2 her, det bliver Søren og Co. Søren og Co. Et af de yngre hold. Ja. Så vidt jeg er orienteret, i hvert fald et andet semesterhold, hvor Søren står i spidsen. Søren kalder sig selv kongen, og det forpligter jo. Og udover så består holdet af en Jeppe Zlatan, og en Martin Jeg er den bedste, en Adrian Jesja scorede, og en Lasse Bøsse Østegård. Så det er altså et hold med noget power, og langt hen ad vejen også et hold med nogle kælenavne, der har noget at byde på. Vi er ikke sådan et hold, der kommer med meget selvtillid, hvad skal man sige, af at være et forholdsvis nyt hold. Du kan også se, at de sammenligner sig selv med, hvad skal man sige, med PSG, som jo også er noget, der forpligter. Det regner vi med kommer til udtryk på lørdag. Og det er jo i hvert fald rigtig rart, at man ikke lader sig kæmme af, at man er en af de yngre hold. Satser hele puljen og går efter sejren. Og holdets forsag er masser af mål, og det er jo i hvert fald vigtigt i indendørs fodbold. Det bliver spændende at se. Meget, kan man sige. Vi går videre til hold nummer 2 i pulje 2. Og der har vi også lidt af et legendehold i form af Nissebanden. Ja. Selvom det er nogle måneder siden det var jul, så kan de jo stadigvæk godt komme til at gøre en figur. Ja, men det er helt sikkert, og det er jo et hold, der er bestående af holdleder Niklas Nissen. Men nu når du siger, at det er et par måneder siden, at der ligesom har været jul, så er det måske også lidt sjovt. Det virker som om, at der er tabt et par nisser måske herinde på de sidste par måneder, fordi det virker som om, vi kun stiller op med 3 mand. Det er i hvert fald det, der er blevet angivet her på det såkaldte holdkort af holdlederen selv. Altså det er et hold, der består udover Niklas af Frederik Grav og Tommy Kallesen, foranværende formand. Så spændende at se, om de simpelthen bare er så selvsikre, at de bare vil møde op med 3 mand, eller om der gemmer sig nogle nylig ankommende nisser i skjulet. Spændende. Ja, vi må se, om Lunde eller Pelikanen Mette Wundt har lyst til at tage med os. Lave lidt lækre detaljer. Ja, vi gemmer sig på de vestindiske øer. Der er nok bedre at være i hvert fald. Helt sikkert. Yes, hold nummer 2 i pulje 3 bliver Uniparkens Bøller. Yes. Og der er tale om et hold fra studiets 4. semester. Uniparkens Bøller. Hvad de har været ude og lave i Uniparken, det vidner historien ikke noget om. Men der er i hvert fald tale om et par brede store fyre, der godt kan finde ud af at slå til Søren. Måske bliver det Søren og Co, de slår til, det ved vi ikke. Men i hvert fald et rigtig spændende hold med noget power. Ja,
Nu går du jo selv på fjerde semester, Luca. Er det nogen, som du har hørt rygter om på overgangen, som skal gå rundt og lave lidt? Altså, nu, de var jo også med på træningslejren, der forløb for en weekend siden, og der gik det heller ikke stille for sig for deres vedkommende. Nej. Blandt andet så var Jonathan Andersen med, og han er i hvert fald en fyr, der godt kan levere. Lad os sige det på den måde. Og så synes jeg, vi skal gå videre. Ja, jo. Jamen, det bliver spændende. Spændende at se. Ja. Sidste hold i pulje 4. Okay. Vi kan også bare kalde det hold nummer 2 i stedet for. Hold nummer 2 i pulje 4. Det er dem med veste på. Hvad for nogle veste, der er tale om, det ved jeg ikke. Nej. Jeg har hørt lidt omkring det her hold, at det skulle være sådan deres defensive styrke, de som gerne vil vinde på. Et hold, der er bestående af Bertjarno Bertelsen, Psyko Lasse Lykke, The Beast Thomasen. Derudover så er der Great Dane Askelund og Babyface Assassin Vitor. Faktisk måske muligvis næsten den eneste sådan rigtig offensiv lance. Og så til sidst assistant coach Benjamin El Rifle, simpelthen. Ja, men vi kan godt lade det hænge, Benjamin, det er fint. Benjamin El Rifle er hold. Så det er måske et hold, der ikke kommer til at levere de helt store, lækre detaljer, men et sikkert spil. Ja, det vil jeg sige. Sikkert og robust. Leder efter nogle sådan lidt sådan intermålscorer med 1-0 og 0-0 og så videre for at komme videre i byggen. Ikke at det ikke også er effektivt nogle gange selvfølgelig. Og så må vi jo se, om det er denne veste, de møder op i. Ja. Yes! Lad os gå videre til runde 3, og dermed få trukket det første, hvad skal man sige, den her runde med, altså det tredje hold i pulje 1. Det er noget, der er gældende for os her, Luca. Det er simpelthen, hvad skal man sige, bestyrelsen her, eller som vi nu også har valgt at kalde os i år, den rigtige bestyrelse, som vi skal kalde det. Altså, der er ikke meget at rafle om, og det bliver der heller ikke på lørdag. Vi kan lige så godt sige det. Det er længe siden bestyrelsen har vundet den turnering. Det er det. Og det synes vi er ved at være på tide. Vi møder ind med masser af friske kræfter i år, men der er jo faktisk kun én genganger i forhold til sidste år. Ja. Thomas Dahlgaard. Og det regner vi også med, ligesom skal komme til udtryk på banen. Det skal det, og Thomas Dahlgaard måske også den, jeg helst vil have som genganger i forhold til den rutine, han har, den drivkraft, han har fremad i banen. Ja. Så bliver det bliver rigtig spændende at se, og så har vi på grund af et afbud været ude og lukrere lidt på en ny mand, som vi egentlig bare vil lade hænge lidt, og lade spændingen være til på lørdag, så I kan se, hvem det er. Men hvad skal vi sige, det giver ind om det er et kendt ansigt, som allerede har bevist sin fodboldmæssige evner inden for klubben. Eller, jo, det har han. Det er det især, og så bliver han hængende, selvom lokummet det brænder. Ja, lige præcis. Ja, jamen det bliver spændende. For de andre i hvert fald noget sådan noget. Det gør det. Vi skal videre til tredje hold i pulje 2. Yellow Flames står der på denne side. Ja. Også et nyt hold. Hvad skal man sige? Ren spilletypemæssigt og enkelte spillere i forhold til sådan tidligere at have med til Bæk Brun Cup. Et hold som jeg ved ikke, altså de sammenligner sig selv med FC Midtjylland, når de skal spørge om et stort internationalt hold. Så enten så er det fordi, at de lever ren jysk beskedenhed om, at de simpelthen er vanvittigt gode, og mener, at selv sådan nogen som Midtjylland også skal klare sig, og de selv kan, altså de nedtoner deres forventninger, eller nedtoner, hvad skal man sige, alle også konkurrenters forventninger mod dem, og så er de simpelthen bare køres over på dagen. Det kan også være, at de betragter sig selv som lidt af et talenthold. FC Midtjylland er især kendt for deres akademi. Ja. Men nu står der så, at holdets force også er trash talking. Og der kan jeg som Viborg-mand godt sige, at FC Midtjylland i sig selv er trash talking. Så den lader vi hænge der. Yes, super. Tredje hold i pulje 3. Det bliver et advokathold. Simpelthen let
der kommer med her. Det er jo meget vigtigt at notere sig, at der er 2 T'er. Ja, for guds skyld. Vi jo bare... Ej, det er ikke noget. Ikke okay. Skal jo huske, vi Men lidt, det er jo i hvert fald anført af Kasper Revsbæk, holdleder og kaptajn, går vi ud fra. Og der går i hvert fald rygter om, at han har scoutet et par nye ansatte til at komme med på holdet. Jeg ved ikke, om der er tale om noget Danmarks-spillere eller noget anden division. Måske noget Superliga, jeg ved det ikke. Men det sætter i hvert fald forventningerne højt til det hold også. Hvad de har prioriteret budgettet inden for indlandsfodbold, måske lidt højere i år. Det kan man jo aldrig vide. Jeg har i hvert fald haft en lille snak med ham, og jeg har fået at vide, at de også går efter sejr. Ja. Det handler ikke om at være med. Nej. Jamen det bliver spændende at se, hvad de kan diske op med, må man sige det. Vi går videre. Lad os få trukket sidste hold i den her runde 3. Det vil sige... Tredje hold i pulje 4. Yes. Der har vi hovedsponsor Bæk Brun. Altså. Og deres hold, anført af Tore. Ja. Og de kommer jo også med lidt af en godtepose. Bestemt. Et hold, som også egentlig var repræsenteret sidste år. Jeg skulle lige så kalde det Lejne, men vi nok hellere bare holde til Bæk Brun indendørsturnering. Men et hold, der har for vane at gøre det godt til de her turneringer. Og et hold, der, hvad skal man sige, går rygter om indbyrdes i advokatverdenen, så plejer de også godt i hvert fald som minimum kan spille op med de andre advokatkontorer. Og som hovedsponsor, så ligger der også et vist pres på deres skuldre. De skal jo helst kunne levere en eller anden form for præstation, for også, som alle er inde på, at sende et signal til de andre firmaer, at det er altså dem, der regerer. Både på og uden for banen. Bestemt. Det bliver spændende, må jeg sige. Skal vi begynde at afslutte nogle puljer? Luka? Det synes jeg. Det bliver spændende nu. Ja. 4 hold tilbage. Skal vi se her. Bum. Sidste hold i pulje 1. Det bliver Julemand kaptajn. Ja. Og mener også, det er det sidste advokathold, der er repræsenteret på lørdag. Hvilket faktisk også betyder sjovt nok, at der er ikke nogen af de her advokatkontorer, der egentlig kommer til at møde hinanden. Ikke i puljerne i hvert fald. Ikke i puljerne. Så det kan vi ikke sige mere. Nej, det er også det. Men spændende at se, hvordan I kan klare sig over for os studerende i stedet for jo. Julemand kaptajn, der blandt andet har, hvad skal man sige, deres holdleder er jo i Michael Skovgaard, gammel FC Jurmand, og har også på holdet blandt andet en Christian Tinggaard. En, der også skal diske op med nogle lækre business. Ikke mindst sidste års turneringens MVP. Lige præcis. Simpelthen, at de kilometer og de mål, han scorede, de var jo egentlig hele årsagen til, at holdet 3 kampe og så i bad kom til at spille dem, jeg ved ikke, nærmest 10 kampe, før de kom i bad. Det er også det. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Der er i hvert fald, hvis det går således, at der kommer nogle odds ud senere, så kan det godt være, at der hviler noget på skuldrene af Tinggaard igen. Ja, det bliver spændende. Sidste hold i pulje 2, det bliver kvindebestyrelsen. Jeg ved ikke, hvor meget der er at sige om dem, Malte. Nej, jeg har også hørt, de er... Det er dejligt, de er med. Ja, selvfølgelig er det. Og, altså, man skal også sige, de burde jo også være lidt repræsenteret. Så det er jo også godt. Altså, det er fint. Jeg har også hørt, at de skulle ændre navn i år, men det er ikke noget, der er blevet noteret med her i hvert fald. Nej. Så vi går ud fra, at de hedder kvindebestyrelsen. Det vi kan informere om, det er i hvert fald, at pigemål, de tæller ikke dobbelt. Nej. Så vi går ind for ligestilling. Ja, lige præcis. Det har vi også hørt nogen gøre på deres hold af, så det har vi valgt at skrive ned på. Og det bliver spændende. Det er se, hvad de kan diske op med. Jeg synes bare, vi skal. Ja, det er fint, vi køber det. Skal vi gøre det? Ja. Lidt mere spændende. Pulje 3, det er FC Ekspropriation på drengen. Simpelthen. Det var noget af et holdnavn, lige vil sige. Det må man sige, om der er noget Michael Hansen Jensen reference der. Om han er med på holdet, det er jo faktisk ikke helt til at vide. Nej, det er rigtigt. Han gør jo en figur i hvert fald i professorkampen til slaget hvert år. Bestemt. Og vi har ikke officielt fået, hvad skal man sige, holdregistreringen fra dem endnu, altså med alle deltagere, så det kunne jo være, at Michael Hansen Jensen faktisk ligger lidt skjult der mellem linjen. Jeg tror faktisk, jeg har fået at vide, at her i min øresnegl nu, at der er sket en navneændring på det hold faktisk. Okay. De har ændret navn fra FC Ekspropriation på drengen til
Chat Shit Get Banked. Også noget af et sponsorskifte. Det må man sige. En helt nøgtern Jimmy Vardy-reference. Men det må jo være et hold, der så har nok penge, siden de kan tillade sig også bare lige... Ja, især med holdleder Dinesh, så må vi gå ud fra, at der er tale om lidt af et købehold. Ja. Og når vi kigger ned over deltagerlisten her, jamen, så kan vi da også se, at der er tale om hold, om spillere fra øst og vest. Ja, bestemt. Det virker at se, at han også taget udgangspunkt i, at spillerne skulle have en vis form i hvert fald, fordi de stiller op 4 mand, hvilket også, hvad skal man sige, giver udtryk for, at der er ikke brug for udskifter på det hold her. De skal være spillere af en vis kaliber, og for at de kan være med. Så, men der er det jo igen heller ikke til at vide med sådan et hold med penge, om de i sidste øjeblik... Nej, det er jo rigtigt. Det er jo en mega transfer. Det er jo rigtigt. Det kan jo være... Køber Kasper Berg eller sådan et eller andet. Men i hvert fald, så får vi at se, om Chat Shit Get Banked, de kommer til at have en fest, ligesom Jimmy Vardy. Skal vi få sjovt nok udtrykket det sidste hold? Kan vi vide, hvad der gemmer sig her? Det vil altså sige det sidste hold, og dermed afslutter puljen i... Der har vi kommunens kanoner. Sidste hold i pulje 4. Ja. Og her er der igen tale om et hold fra 4. semester, som jeg i hvert fald har en relation til. Okay. I hvert fald et par af mine holdkammerater er med på kommunens kanoner. Hvorfor de lige er kommunens kanoner, der må jeg være svar skyldig. Men de kommer i hvert fald med et hold med lidt af hvert. Om de er så fodboldkyndige, det skal jeg ikke kunne svare på, men det siges i hvert fald, at Nikolaj Kølhede, som har været nærmest professionel håndboldspiller, har en form uden lige. Og han kommer nok til at bære det hold langt af vejen. Og så ikke mindst Christian Krat, der jo har skuldre, der er 2 meter brede. Kommer formentlig til at stå nede og dirigerer mur som bagerste mand. Så der er i hvert fald en akse på det hold. Og, spændende at se, hvad de skal op med. Vi har en opgørelse simpelthen her over de 4 puljer. Jeg ved ikke rigtig, om det vil give den store mening for lige at holde op, men vi kan lige nævne i puljerækkefølge, hvad det er for nogle hold, der lige er kommet med. Bare lige kort. Ja. Og pulje 1, det består simpelthen af Burs benskinner. Benskinner? Det er stadig sådan, eller hvad? Ja. Okay. Søren og Ko. Den rigtige bestyrelse. Og til sidst, julemand kaptajn. Så har vi pulje 2, der består af Delacour, Nissebanden, Yellow Flames og kvindebestyrelsen. Pulje 3, der har vi Team Jersey Shore, Uniparken Spiller, Let, advokatfirmaholdet her, og til sidst Chat Chat Get Banked. Holdet. Wow. Det er altså lækkert. Der er kraft på det hold. Ja, det er altså, det må det være. Jeg kan godt forstå, det Pulje 4, det er altid mytiske og mystiske AA. Ja. Så har vi dem med veste på, Bækbroen og sidst men ikke mindst kommunens kanoner. Det er altså de 4 puljer, og som nævnt indledningsvis, så vil vi, når skærmen bliver slukket her, udarbejde et kampprogram og sende det ud til jer. Og så vil vi ellers bare sige tak, fordi I jeg med. Jeg sidder og tænker lidt over og, det her, Luca. Du er ikke helt færdig? Jo, men det er bare, jeg synes sgu, altså... Jeg synes især pulje 1, altså, men altså... Julemand kaptajn, hvis vi tænker på sidste års MVP er med på holdet her. Søren og Ko kommer med masser af selvtillid, i hvert fald ud fra, hvad de har svaret på inden. Og så ved vi jo, at den rigtige bestyrelse i hvert fald, det skal op med et rigtig, rigtig stærkt hold i år. Og ja, så er der Burs benskinner selvfølgelig til sidst. De skal jo tages med jo. Men det kunne godt ligne lidt en meget, meget stærk, måske nærmest en dynamikpulje, hvis jeg skulle kigge kort på det. Jeg tror, du har ret, og det er måske også heldigt for selve turneringsdagen, at i og med, at pulje 1 er dem, der bliver afviklet først, sammen med pulje 2, jamen så kommer publikum simpelthen valgfart til at starte med på dagen. Det tror jeg også. Og kan bakke op om en rigtig fin dag forhåbentlig. Helt sikkert, helt sikkert. Ellers så er der også, bliver det også spændende at se, hvordan vores hovedsponsor Bækbroen kommer til at gøre det i pulje 4 der mod det mystiske AA og ikke mindst Westlife, eller dem med veste på. Og hvis vi skal kigge på, om der er nogen, der ikke rigtig har noget at skulle have sagt.
Altså, hvis man nu tager i mente, at Nissebanden får hitchhiket et par nisser mere til holdet, og kan stille fuldtalligt, så går jeg sgu ikke rigtig ud fra, at kvindebestyrelsen har noget at komme efter den pulje. Jeg synes, altså Yellow Flames, ja, Delacour, jeg skulle i hvert fald ikke møde en hvid Cafu, vil jeg sige. Det forpligter lidt det navn. Det må vi sige. Ja. Yeah. Og så er det jo spændende, om et hold som Jersey så kan beholde den sult, som de har vist de sidste par år. Helt sikkert. Eller om de kører metaltrætte i turneringen her. Ja, især over sådan nogle gutter som Get Bang. Det bliver en fornøjelse at se. Men vi vil takke af og sige tak, fordi I fulgte med derude. Ja. Og som sagt, så udsender vi lige straks et kampprogram til jer. Og så må I ellers holde jer munter. Bare se, at der er flere. Jeg har ikke data på det. Nej. Skide godt. Super. Tak for hjælpen. Ja. God hent. Var det godt nok? Nu streamer vi ikke mere.